Goddag og velkommen her på DR TV fredag den 5. juli. Om et øjeblik har vi Skør med klatten. Den kommer jo lidt tidligere end normalt, og det skyldes jo Wimbledon tennis. Og det er fra klokken 15, at vi sender mændenes semifinaler fra Wimbledon. 17.45 TV-avis og vejrudsigten. Hvis tennisudsendelserne ikke er helt færdige, ja, så har vi klokken 18 programmet, så er der tegnefilm. 18.20 en opskrift fra Italiens skønne køkken, og i dag gælder det salat med rå oksefilet. 18.30 kommer, ja, og det står helt fast, fredagsbio, det er fjernsyn for dig. Og klokken 19, der skal vi møde de syngende aber. Det er gibbonaberne i Thailand. Og sådan ser hele eftermiddagen ud frem til TV-avisen 19.30. Men nu stiller vi om til Skør med klatten. Ved du, hvad det er for en dragt, jeg har på her? Nej, det er vel en nationaldragt? Ja, det er det. Men ved du, hvad det er for en slags nationaldragt? Ja, det er vel en ganske almindelig nationaldragt? Nej, det er det ikke. Det er en Fanø-nationaldragt. Og ved du, hvorfor de går med nationaldragt på Fanø? Ja, det er vel noget med, så virker det sådan lidt malerisk, og så er det for at tiltrække turisterne, så er der noget at fotografere, og så er de den vel også på, når de skal til folkedans. Ja, det er nogle af grundene, men der er en grund, der er meget væsentlig. Og det er, at i gamle dage, der opfandt man det bedste middel mod Fanøs store problemer om vinteren. Og hvad er så Fanøs store problemer om vinteren? Fanø har jo ikke nogen problemer om sommeren, fordi der er det jo altid solskin, og folk elsker at tage på ferie derovre. Men om vinteren har man et stort problem, og det hedder havgusen. Det kender jeg godt, havgusen. Det er den der saltholdige tåge, der kommer ude fra havet og skyller ind over kysten, og som gør, at bilerne ruster meget hurtigt. Det har de hele vejen langs den jyske vestkyst. Ja, men på Fanø gjorde man noget ved det. Hvad gjorde de? Ja, de iførte sig nationaldragter, som du kan se her, ikke? Her er godt med skørter, ikke? Der kan ikke komme havgus igennem. Her kan der ikke komme havgus igennem. Den her, det er groft vadmelstof, der kan heller ikke komme havgus igennem. Og så er det hovedtørklæde på også, der kan heller ikke komme havgus igennem. Ved du overhovedet, hvor Fanø ligger? Nej, det ved jeg ikke. Men det er også lige meget, fordi historien er god nok. Det er da ikke lige meget, hvor Fanø ligger. Vi sidder og taler om Fanø. Se nu her. Altså her, der har vi Esbjerg. Og lige her ved siden af, der ligger Fanø. Ja, det er ude i havet, ikke? Jo. Det er derfor, der er havgus. Om vinteren. Ved du hvad? Nej. Det der er i øvrigt overhovedet ikke nogen nationaldragt fra Fanø. Nej, det er det ikke, for vi kunne nemlig ikke skaffe en nationaldragt fra Fanø. Men det er jo lige meget, historien er god nok. Sommertiden kommer, det er dybt godnat. Man bliver vild af våde svede, man er sundt besat. Det er kampen, det er jagten på den lille klat, der får pæren til at lyse med lidt ekstra vand. Meningen med det her er, at vi så fat på en løsning angår, der er ren rabat. Hver du trækker frejdig, er ved at være så slatten, eller ruller med, man bliver skør med klatten. Skør, skør, skør med klatten. Skør med klatten. Sommertiden kommer, det er dybt godnat. Man bliver vild af våde svede, man er sundt besat. Hver du trækker frejdig, er ved at være så slatten, eller ruller med, man bliver skør med klatten. Skør, skør, skør med klatten. Ja, velkommen her i bravende solskin og hedebølge til det andet Skør med klatten-program. Denne gang sender vi lidt utraditionelt kl. 14, direkte fra Rådhuspladsen i Fanø, og der er vi på vej op til nu. I det her program, der skal vi høre meget mere om sommerens store konkurrence med skattekort og alt muligt og lodtrækning. Og så skal vi se Poul Schlüter og Gitte Stallone i samme båd. Og vi skal se en masse børn laver tv, og så skal vi se nogle børn, der springer og hopper i hele deres sommerferie. Og så er det jo sådan, at hver gang så har vi en lokal barn som medvært, og her er det Christian Lorentzen fra Fanø, og Christian, der er Fanikkedage her i weekenden, en slags ø- eller byfest, du skal lige stå her. Og
Der er også noget andet. Det er noget med 250 års fødselsdag for Fanø, kan man sige. Ja, vi har 250 års jubilæum i år. Frikøbelsen i Ribe, det var Fanø, der frikøbte Fanø fra resten af Danmark og kongen. Under kongen han manglede penge, så samlede de 8.200 rigsdaler ind, og så drog de til Ribe med en hel flok kvinder. Og kvinderne fik de til at opholde nogle hertuger og købmænd fra Hansestaden nede i Tyskland. Hvordan gjorde de det? Da de fik dem med ind på et værtshus, og så skete der så noget af godt der om natten, og de opholdt dem så resten af dagen der. Og de bestak så rådhusbetjenten til at stille uret en time frem, og da aktionærer så kom der til, da de skulle købe Fanø, så startede de bare med det samme med auktionen der. Og så nåede dem fra Hansestaden, de nåede så ikke frem, og så købte dem fra Fanø, så Fanø for 8.200 rigsdaler. Og hvor mange penge er det cirka i danske kroner nu? Det er cirka 200 millioner danske kroner. Så det var alligevel en slat, selvom de er snedige. Ja. Men tak for det. Vi skal lige høre, hvad vi skal nu. Ja, den siger, at vi skal i snakboksen. Den går herover, Christian. Christian, har du været inde i snakboksen? Ja, det har jeg da prøvet her i forgårs. Det var lidt en sjov vittighed, var det ikke? Det må du nok hellere lade være med. Ja, det må hellere lade være med. Jeg har aldrig prøvet det, så nu vil jeg prøve at gå ind i snakboksen. Den har stået her på pladsen siden klokken 11 i mandags. Og man skal sætte sig ind her. Og skal man læse, hvad der står en sted i stolen, så du ser dig selv i et pænt spejlbillede. Det er nok lidt svært. Tryk på knappen under spejlet. Og når de to... Ja, så må jeg få et hellere lige lukke døren. Det, jeg siger her, det er for mig selv. Lidt alene. 2,5 minutter. Ja. Jeg har ikke set en pind. Nå, jeg kan have en rigtig god vits, og den må jeg hellere begynde på nu. Ja, det var dengang, at... Fanø er et dejligt sted at bo. Det var en dansk myre, der var taget til England, gik ned i kloakkerne. Så kom den hen i en rest. Så stod den og kiggede over ved resten. Så stod der en stor engelsk politimyre. Så sagde politimyren, "You're under arrest", så sagde den danske myre, "Ja, det ved jeg godt." Hvordan får man en enarmet oceanerne på en flagstang? Vinker til ham selvfølgelig. Det var en dreng, der kom hjem fra skole, så spurgte hans mor, hvad han havde lært i skolen i dag. Så sagde han, "Jeg har lært at lave krudt." Så spurgte hun så, "Hvad skal I så lave i morgen?" "Hvilken skole?" "Hvad skal I så lave i skole i morgen?" "Hvilken skole?" Ja, vi er trukket lidt ind i skyggen her, fordi vi skal snart til at se noget video, og det er en video, som jeg og Rødder har lavet, og jeg ved, den foregår i de bunkers, der er en masse af på Fanø. Hvor meget kender I til de bunkers her? Det ved jeg ikke. Det er jo blevet lavet under 2. verdenskrig. Det er sådan set det eneste, vi ved. Så det var sådan nogle fanger, tyskerne vi fik dem til at lave dem, de bunkers der. Og så blandt tyskerne sådan, eller fangerne der, de blandede sukker i cementen til bunkerserne. Så gik de lettere i stykker, når der så blev skudt bomber, eller hvad der nu blev på. Hvordan er det, leger I tit nede i de bunkers, Josefine? Nej, det gør vi ikke. Det var dengang, vi var mindre, og vi gjorde det. Men er det ikke lidt uhyggeligt at gå derned? Altså, jeg har selv set en sammen med Christian, det skal vi se lidt senere, at der er dyr og alt muligt dernede. Jamen, de er for det meste døde, hvis de har ligget dernede et stykke tid, jo. Men så ved jeg, at nogle af jer her på Fanø bruger bunkerne til noget helt andet. Ja, altså, vi bruger den nogle gange som sådan en ekstra garage, sådan, hvor vi har vores skrammel i. Sådan noget gamle senge og cykler og sådan noget. Og så får det lov at stå i fred. Der er ikke nogen, der kommer og stjæler noget af det. Nej, for der er ingen, der kan bruge sådan en gammel seng. Man holder også øje med hinandens ting, der står dernede, ikke også? Altså, så hvis der ligger en flok huse rundt om en bunker, så hjælper alle til at holde øje med, at der ikke bliver taget noget af det. Godt. Men en ting, man i hvert fald kan bruge bunkeren til, og tak fordi I har lavet en video hele jeres gruppe her, det er, at man kan bruge dem som kulisse til en film. Og den film skal vi se nu, den video skal vi se nu.
Og jeg har varmt, en patron. Ja, måske er den fra 2. verdenskrig. Har I set? Måske er der flere. Jeg gider altså ikke lede efter flere patroner. Nej, det gør jeg heller ikke. Kom, vi går herned. Så er der ikke lige lyst til at bevare dig selv på. Skal man? Hej, Peter. Nyt. Hvad fanden er det? Det var sgu en underlig lyd. Skal vi ikke holde ned og kigge efter? Skal vi ikke hellere til hjem? Nej, hold nu op med at være så pivet. Rune har sgu ret. Vi skal ned og se, hvad der er med i det hul der. Kom så. Kom nu, Peter. Christian, har du nogensinde været i Bælum? Nej, det har jeg godt nok ikke. Men jeg har heller aldrig nogensinde været på Fanø, før vi kom herover i løbet af ugen, og jeg vidste faktisk ikke ret meget om Fanø andet, end at det lå sådan tæt på Esbjerg, fordi jeg kendte den der sang der, om mellem Esbjerg og Fanø. Men Christian har taget os med rundt her på øen i løbet af ugen, og jeg har faktisk lært en hel masse, og det kan I også, hvis I følger med de næste 4 minutter, fordi nu kommer Christians præsentation af Fanø. Christians Her bor jeg. Ja, det her det er så Sønderho, den sydligste af de egentlige 2 byer her på Fanø. Her bor jeg, og her i Sønderho, der har vi en masse gamle stråtægte huse, så derfor er det et problem nytårsaften. Og derfor bliver vi jagtet lidt af vores landbetjent Haps, så derfor der er vi nødt til at barrikadere det her kryds. Og så der ved 12-tiden, der samles alle byens unger, og så står vi hernede og fyrer en masse nytårskrudt af, og sådan har det rigtig sjovt hernede. Og indtil nu, der er det ikke gået rigtig galt, på grund af, at det har været fugtigt og sådan. En gang sidste år, der gik det en smule galt ved, at vi smadrede den rude, der er oppe i det hus der. På grund af, at der blev affyret kanonslag op i det, så det sprang. Men ellers, hvis man ser Haps, så råber man det bare, at Haps kommer, og så i løbet af 0,2 sekunder, så er krydset ryddet, og der er en masse små veje her, så han ikke kan komme rundt med sin bil, så vi har gode muligheder. Det, der kendetegner de gamle fanehus, det er de 3 farver over vinduerne. Sort for død, grøn for håb og hvid for tro. Og det er på grund af, at det er jo en sejlerø, så derfor har man haft de 3 farver over vinduerne. Her på stranden mellem Sønderho og Nordby, det er faktisk en skolebus. Hvordan er det at køre bus på stranden? Det er meget dejligt, fordi det er sådan, man kører ikke bare på sådan en kedelig gade, altså der er jo flot herude på stranden, så det. Men Sønderho, hvor du kommer fra, Nordby, det er jo ikke sådan ligefrem, fordi de to byers borgere elsker hinanden. I kalder også hinanden øgenavn. Ja, det startede sådan længere tilbage i tiden, hvor dem fra Nordby begyndte at kalde dem fra Sønderho Japper. Og så begyndte dem fra Sønderho at kalde dem fra Nordby Gøjer. Og så nu her har der har været sådan en stor mahognisag nede i Sønderho. Og så er de så begyndt at kalde os ned fra Sønderho Mahonia, fordi man skal nærmest ikke gøre noget herovre før, så får man et øgenavn. Christian, det med, at sønderhoninger og så dem fra Nordby, de sådan har strides lidt i gamle dage, det er også noget med, at de målte øen op på en speciel måde på et tidspunkt.
Ja, det var fordi dem fra Sønderho, de har altid, det siger historien da i hvert fald, de har altid været mere snu end dem fra Nordby. Så skulle man måle øen op, og det skulle så gå tværs over øen. Og så ham fra Sønderho, han tog ham fra Nordby med på værtshus og drak ham godt fuld. Så hver gang ham fra Nordby, han tog et skridt, så puffede ham fra Sønderho til ham, sådan han gik 3 skridt mod nord. Og på den måde så blev øen delt skråt op, sådan at dem fra Nordby, der bor jo flere mennesker i Nordby, så de skulle faktisk have haft et større område end Sønderho, men det er blevet delt lige op i dag. Det går lige sådan, så der er lige meget til hver. Så jer fra Sønderho, I fik faktisk lidt mere, end I skulle have haft? Ja. Men det at gå på skole i Nordby og være fra Sønderho, giver det nogle problemer? Ja, vi kører med bus en time hver dag. Kvarter til skole og 3 kvarter fra skole. Ja, det vi står ved her, det er stormflodssøjlen i Nordby. Lige nu der er det højvand bagved, men ved efterårsstormene, der går det lidt vildere til. Og her, der er indtegning over, hvordan det er gået til ved de værste af vores stormfloder herovre. Og os, der bor herovre, vi er ikke så bange for det mere, fordi vi har fået nogle diger. Men for dem, der ikke bor herovre, de vil måske nok synes, det er lidt vildt. Men i 81, der gik det også vildt til, og der havde man nemlig ikke de her diger. Så der kom det helt ind over byen. I 81, der gik vandet helt herop til, hvor jeg peger nu. Ja, nogle gange der går vi på ekspedition i de her store bunkersanlæg. Ja, det her, det er sådan lidt af de steder, hvor turisterne ikke kan komme på Fanø, fordi at det er ret hemmeligt herude. Altså, de kan selvfølgelig komme ud, men der er mange af dem, der ikke tør at gå herned, fordi nogle steder ligger der stadigvæk sprængstof hernede. Men altså, jeg tør i hvert fald ikke gå herned uden mine kammerater, fordi det er altid en fordel at have en siddende op over. Det kan komme op. Ja, kom op, frisk luft. Det er dejligt. Så vi kan få de her drager op. Det er ikke fedt. Min kommer der nu. Ja, det er ikke helt let at sætte sådan en købedrag op her, men her sidder heldigvis på stranden på Fanø. Jeg skal lige have dem ud af alt det her tale, Christian. Han er sagt professionel drageflyver, og alt godt og Ole. Stranden, er det bedste sted på Fanø at sejle med drage? Ja, det er det bedste. Det altså, der er altid vind, altid god vind. Enten er det for stærkt, eller også er det for let. Altså, så, hvis man har flere forskellige drager, store og små, så kan man jo sådan set gå ud i alt slags vejr. Bare få et stik regner, og et stik tordner, så kan man risikere at lyden slår ned, hvis det kan være farligt. Forhåbentlig ikke torden her i dag, men Ole, for 14 dage siden var der masser af drageflyver herovre. Ja, der er kommet fra Tyskland, Belgien, Holland, alle mulige steder. Både voksne og børn? Ja, jeg er også selv dernede. Hvad så, var det godt dragevejr den dag? Altså, var der god vind hernede på stranden? Ja, der var udmærket. Det var godt nok. Men måske vi lige skulle prøve at se lidt billeder fra, at alle de voksne og alle jer unger var nede på stranden på Fanø. Men det var nogle meget fine drager, man får med, men man kan vel også lave sådan en egen drage? Ja, det kan man. Det er faktisk let, men altså okay. Man skal nok kigge i nogle bøger. Man skal da sikkert også være lidt. Man skal have prøvet det før, for at lave den gode drage, som kan flyve rigtigt. Skal vi prøve at se, hvordan man laver en discount-model, altså sådan til at starte med? Altså,
Vi starter med først og fremmest med 2 pinde. Så skal man så have noget papir eller plastik, det er sådan set lige meget. Du kan også bruge noget nylon, hvis det er nok lidt dyrere. Du skal have noget tape og en saks. Så er det også smart med noget snor. Prøv at vise, hvordan man gør. Okay, så jeg starter med pinden. Man kan lægge den som et kors, man kan lægge den på alle mulige forskellige måder. Men det er lettest med korset, fordi det er en af de allerenkleste drager. Så er det en god idé at tegne op en skabelon for eksempel, efter en skabelon. Du kan også bare tegne op sådan efter øjemål. Her rundt til alle enderne af pinden, så du har sådan en form af drage, ligesom den der. Ja, skal vi prøve at tage den anden, som vi har lavet lidt. Det er ligesom et bedre tv-køkken, det her. Ja. Ud af ovnen, der kommer en flot drage. Her kan man så se, at der holder vi lige op sammen. Og der er vi så, vi er godt nok ikke tegnet her, men altså det er sådan set lige, vi er bare klippet efter øjemålet. Du tager ved på, den kan flyve? Ah. Jeg kan også lave den med plastik, har jeg set, de lavede lige før. Ole, vil du prøve at sætte den hjemmelavede plastikdrage op? Til den virker, ellers så skal den måske bare justeres. Ja. I mellemtiden, når vi ser Ole gøre det, Albert, man kan også flyve drage med nogle lidt mere avancerede drager. Du har selv en med 2 snore. Nej, med 2 snore her. Du skal lige tale til mig her i mikrofonen, ellers kan man ikke høre det. Ja. Den her drage, den her er købt. Den kan styres, der er 2 snore i. Så det vender vi op. Ja. Her. Sådan mere avanceret system end de enkelte snore drager. Der er 2 snore, og det går så ud på og man skal styre den. Hvis man vil have den til at dreje over mod venstre, hiver man i en venstre snor. Skal man så have den til at dreje mod højre, så hiver man i en højre snor. Jamen, det vil vi gerne se. Christian, måske du vil hjælpe med at sætte den op? Ja. Jeg kan forklare dig, hvordan man skal gøre det. Bare stå og holde den her. Ja. Og så lad os lige se. Det var kaste den opad. Ja, fra stranden og så Rådhuspladsen lidt længere ned i byen, hvor der er gågade, der sidder vi her og nyder en dejlig appelsinvand. Og vi har fundet dig, Karen, hernede i folkedragt. Hvorfor har du en Fanø-dragt, som det hedder? Jeg kan godt lide at have den på, og så fik jeg min mor til at sy den på et vinterkursus. Så det var jo vores nationaldragt, så jo, det kan jeg godt lide. Er du stolt af at bo på Fanø? Nej, jeg er ikke stolt, men jeg er glad. Jeg har ikke så meget larm, og alligevel er der nogen. Det værste er bare, når der kommer alle de turister. Ja, og vi er også nogle af dem, eller jeg er Christian bor her, men vi skal op til Rådhuspladsen, fordi der er nogle af jeres venner op og danse. Karen, vi tager lige en lille tår her til sidst. Hurtigt. Skål. Clear. Og i mellemtiden, så kan jeg lige kalde på Jes, som jeg ved er herovre. Nu skal du ikke blive kørt ned, Jes, fordi der er trafik her på gågaden. Vi går bare her. Jeg håber, at bilerne de holder. Og Jes, du går og sætter lodsedler. Hvorfor det? Fordi hvis man vil gøre noget for Fanø, så kan man jo gøre det på den her måde. Så de her, de går til Fanø Dragtmuseum. Og så også nogle andre ting, der altså er fra gamle dage, hvor de har sådan nogle ting. Så det er altså ikke for sjovt, at står der i matrostøj og sætter lodsedler. Karen, nu er vi fat i dig. Jeg ved, Christian, noget du vil spørge om til Karen? Ja, jeg tænkte på, jeg har set, du har sådan en ravbrosje siddende heromme på din tørklæde. Jeg kan pege der, ja. Og tænker på, har det ikke været noget med, at man også kunne have rav her i knapperne på natkjolen? På nattrøjen. Nu er det her. Jo, det er rigtigt nok. Men i gamle dage var det en status at have sølvknapper. Rav, det gik man jo bare ud på stranden og fandt, og så kunne man jo få manden til at slive og hugge lidt til. Det var ikke sådan noget værd, nej. Sølvknapper, det var noget, det skulle man hjem, og det skulle mændene langt ud på havet og hen, når de var ude at sejle. Det vil sige, faktisk sølvknapper, det var meget finere, men er det omvendt i dag? Ja, i dag der er sølvknapper egentlig de billigste. Ej, de er også rimelig dyre, men... Nå, det er da meget skønt at få noget at vide om sådan en nationaldragt. Yes, nu skal I op og danse folkedans her om lidt Fanø-dans, og der er ikke så mange drenge, ved jeg, der danser. Så kan du vælge alle de piger, du vil danse med. Ja, det kan jeg, men der er et par stykker, som der er sådan lidt pjattet. De vil helst danse pige. Og den der mundering og det dans, du lærer der, det er noget, som gør sig, når der er bal i ungdomsklubben? Nej, det vil jeg ikke sige. Yes, jeg tænkte på, bliver du drillet af dine kammerater på grund af, at du går til det her folkedans?
Nej, det gør jeg ikke. Sådan. Det gør du ikke, Jes. Nå, I to, I plejer at danse sammen, ved jeg. I skal, værsgo, I må have lov at løbe op og være med. Og så kommer vi op og kigger på det. Ja, det var rigtig flot. Tak til jer folkedansere. Og jeg ved, at Jes han skal skynde sig over, for han skal være med til at lave noget dukketeater her. Og i mandags, da man kunne melde sig til noget Beimanns-teater og video, Jakob, der var I 5 fyre, ved jeg, som holdt jer lidt tilbage, indtil dukkerne blev foreslået. Og så havde I 5 små snavsede fingre i vejret. Hvorfor det? Det kunne være sjovt at prøve noget nyt, og dukketeater, det er sjovt at spille, har vi fundet ud af. Og så skulle I samtidig med at lave et stykke, og jeg ved, du har skrevet noget af det, så skulle I også male et bagtæppe. Hvordan gik det til? Det blev rimelig overmalet sådan, og det var meget sjovt at prøve at male så et stort stykke, 5 mand. Nå, okay. Så skal vi så tilbage til, at I begge to her bor på Fanø og er afhængige af at komme til fastlandet via færgen til Esbjerg. Giver det nogle gange nogle problemer? Ja, det giver nogle gange der giver det i hvert fald problemer. Sådan, hvis det er lavvand, så kan færgen ikke sejle. Og det er det eneste transportmiddel til Esbjerg. Det er også tit sådan meget dårlig service, og der er mange turister, når de når til køen og holdt der i nogle gange helt op til 5-8 timer. Så når de kommer og skal betale, så opdager de, at det koster 700 kroner, så siger de, nej, vi kører til Blåvand og tager en uge der på campingplads i stedet for, fordi det er virkelig overpris af 700 kroner for at komme over. Det tager en halv time at sejle, så det. Så I er lidt utilfredse med færgen, men der er også en anden færge, og det er det stykket handler om her, som nogen er lidt utilfredse med, Jakob. Ja, det foregår på MF Ask, så DSB de har sådan 2 færger, der sejler mellem Aarhus og Kalundborg, og dem har de ikke haft anden problemer ud af. Men I har i hvert fald lavet et flot stykke, og Jakob, du må gerne gå ind og tage fat i Uffe Ellemann, og så lægger Christian og jeg op til, at vi nu skal se børnenes Beimann. Der er noget ufatteligt kønt her mellem Aarhus og Kalundborg. De færger, der var her før, var de for big til at være her? Skal de til USA? Det er klog politisk handling og kombineret de store færger. Det var en effektiv løsning. Så, nu er klokken gået i, ikke? Du kan selv klare bi, mand. Jeg tror, den er på vej op igen nu. Don't ask me om det. Ja, nu går det ufatteligt godt igen her i Danmark. Han har en ramt færge? Nej, prinsemand. Med bunden af noget. Så vinder vi kajakken, så vinder vi kajakken, så vinder vi kajakken, så vinder vi kajakken, så vinder vi kajakken. Olé! Hold op, nu sejler vi igen. Så Slitter, kan jeg godt blive medlem af dit konservative folkeparti? Det går vist ikke, Gitte Bjerrehus. Nu kan knappen vist ned igen. Man skal passe på, at man ikke får næsten en klemme her. Det er længe siden jeg har været i Danmark. Sig mig, er det Fanø, der ligger der? Jeg kender mit land. Det er Samsø. Der får Margrethe og jeg vores kartofler. De smager dejlige. Ja, det er en ufattelig god kartoffel. Så, nu kan knappen vist ned igen.
Ding dong, vi når bunden få minutter. Bla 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 bla. Mange tak til Beimann Teater, og jeg skal lige præsentere skuespillerne og dukkerne op på ræd og række. Her står de, og fra side er det Morten og Jes, som vi har set, og Jakob, som vi har snakket med. Så er det Anders, og herude på fløjen med prins Henrik, der er det Christian. Og så foregår der noget helt over i den anden side her. Og det er jo trampolin, og Maria, I har ligget i trampolinlejr her på Fanø i en uge. Hvad laver man der? Vi springer 2 gange 2 timer om dagen, og så spiller vi badminton og rundbold, og så har vi givet trænerne noget vand. Og så i aften skal vi holde fest, fordi det er den sidste dag. Men det at springe sådan en masse trampolin, hvorfor gør man det? Det er mest for interessen. Hvad interessen man har. Jeg synes, det er sjovt at springe, altså. Christian, du spørger? Ja, jeg tænkte på, kræver det noget specielt udstyr at springe i trampolin? Nej, egentlig ikke. Det er kun, hvis man har for eksempel forstuet et eller andet. Så skal man gerne have et eller andet på foden. Det er de første gange, man springer. Så sidste gang, jeg sprang i trampolin, det var et af de der sommerlande. Der så trampolin jo ikke ud på samme måde, og jeg var sådan lige ved at komme lidt galt afsted. Springer I nogensinde i sommerlandene? Ja, det er der vel nogen, der gør. Men det er nok lidt farligt, når man ikke ved, hvordan man skal bære sig ad. Det vil sige, når I øver noget, så er det virkelig med instruktør på hver eneste gang? Ja, det er det. Fordi også hvis der er nogen, der skal tages i en forlænd eller baglænd, så er det bedst at have det. Det vil sige, der er støttepædagog faktisk hele vejen igennem? Ja, det er det. Der så vi, at Hansen her var ved at ryge på næsen. Men jeg tror, vi skal... om lidt, så tror jeg, at Christian han skal prøve at lære et nemt spring. Hvad for spring kunne det for eksempel være? Det kunne godt være et sæde. Et sædespring, det tror jeg, Pia hun viser os lige om lidt. Hun står klar derovre. Pia, du må gerne hoppe op. Og i mellemtiden, så kan den anden Pia her, Pia Madsen, fortælle, hvad det er, hvad Pia gør, og hvad Christian, du skal lægge godt mærke til det nu her. Altså, Pia, hun skal først hoppe op og ned, og så huske armene op og ned. Og så lander hun ned i sædet, og så skal hun huske at bukke armene og frem med fingrene. Fordi lander med strakte arme, så får man ondt i håndledene gerne. Fik du fat i det, Christian? Ja, jeg prøver. Så er det Hallo Ransen fra Sønderho. Det er, nogle af dem siger, at det er en jap, der er oppe i trampolinen nu. Og Pia, så skal du sige til Christian, hvad han skal gøre nu. Du skal huske at springe på krydset. Ja, det prøver jeg så. Og du skal lade være med at hoppe så højt. Ja, det var flot, Christian. Det er nemlig sværere, end det ser ud til. Og Jubilæum Pudler Christian, og så skal vi så se nogen, der har øvet sig lidt længere. Jeg tror, det er Gitte, der hopper i hængekøjen nu her. Vi trækker lidt væk, så vi rigtig kan nyde en, der har gået til trampolin i flere år. Skal vi ikke, Jens? Her på Fanø bor der kannibaler. Og hvorfor så det? Ja, det ved de fleste nok ikke. De lever af turister. Skøre, skøre, skøre med klatten. Mormor, der ligger en flue i suppen. Nej, det er bare en rosin, sagde drengen. Se, mor. Og nu flyver rosinen. Hurra, det er Brias fødselsdag! Lars har tabt biotænder. Jeg kommer til at tabe. Hvem skal? Må du se dem? De to sidste tænder, jeg har tabt.
Rowe, han skal bruge venstre hånd til sin første serv her. Det er da vist en Stillingen helt er gal 4-3 her øresnegl, han har fået fat i anden der sæt fra en mod anden Ivan afdeling. Lindell, Prøv og lige at høre McEnroe her. laver sin 5. dobbeltsfejl her. Ja, Utrolig, at en så okay. rutineret spiller, han Ja, kan lave så men vi stor skal en se noget fejl. video. Og Held for at komme sidst. Er det ikke den her vej? Jo. Mener jeg. Nok det var. Mener jeg. Nok det var. Jeg skulle da lige have med. Og derovre. Løb noget. Derovre, tror jeg. Derovre. Ja. Nej, det er altså derovre. Det er altså derovre. Ej, nu tør jeg altså ikke mere. Ej, jeg gider heller ikke mere. Jeg vil altså også se, hvad det er. Så gå derover. Vær forsigtigt at køre, hvis du altså tør. Jeg er meget skrøbelig. Jeg hedder Plan, og jeg vil gerne fortælle dig Plans hemmelighed for intet hemmelighed, at du aldrig siger det til nogen. Skal jeg nok lade være med? Siger det aldrig til nogen. Godt. Plans hemmelighed lyder sådan her. Hvad var det for noget? Plans hemmelighed. Jeg har lovet aldrig at fortælle det til nogen. Så må vi høre. Ej. Hold kæft. Det er mig. Skør, skør, skør med klatten, og alle ruller med. ja, nu har jeg fået klatten tilbage. Christian kom med den. Men jeg er nødt til lige at tage den ud, fordi jeg skal fortælle, at den her historie om klatten, den er lavet af de unger, der står her. Og jeg præsenterer fra mig, der er det Stig, og så er det Ulrik, og Julia, og Lasse, og så er det Esben. Tak for klattens hemmelighed, og vi glæder os til at se, hvad de nede i landslejren FPF i Silkeborg på næste fredag kan finde ud af at byde på. Om ham her, han holder lige en pause, fordi jeg skal have ham i øret bagefter. I mellemtiden så er der tid til reklamer, fordi hver gang I Skør med Klatten, så lægger vi op til, at vi gerne vil give et reklamenummer for Dansk Børneteater. Og den her gang, der er det Møllen fra Haderslev. Og jeg skal fortælle lidt om stykket, at det er et stykke, som hedder Amerika eksisterer ikke, og det er fra de 10-14-årige, vi skal se et uddrag af. Og det foregår for 500 år siden ved kongen af Spaniens hof. Og stykket sætter blandt andet spørgsmålstegn ved, hvem Columbus egentlig var, og hvem der egentlig opdagede Amerika. Og for øvrigt til næste år, det er der, man fejrer 500-året for Amerikas opdagelse. Men værsgo til Møllen. Så lød fanfaren, og Americo Vespucci kom tilbage. Columbin blev så rød i hovedet og turde ikke se på den store søfar. Og Americo Vespucci trådte hen foran kongen, blinkede til Columbin. Trak vejret dybt, blinkede nok en gang til Columbin og sagde så højt og tydeligt, så alle kunne høre det. Min konge, ja, sådan sagde han. Min konge, landet eksisterer. Columbin blev så glad over, hvis Vespucci ikke havde forrådt ham, at han løb hen til ham, omfavnede ham og udbrød. Americo! Min kære Americo! Og folk troede. Ja, det var landets navn. Og så kaldte de det land, som ikke eksisterer, for Americo. Nej, Amerika. Nu er du en mand.
sagde kongen til Columbin. Fra nu af hedder du Columbus. Og Columbus blev berømt, og alle betragtede ham med forbavselse, og folk hviskede til hinanden: han har opdaget Amerika. Hvad? Han har opdaget Amerika. Han har opdaget Amerika. Og alle troede, at Amerika eksisterede. Kun Columbus var ikke sikker. Han tvivlede på det hele livet, og han vågede aldrig at spørge søfaren om sandheden. Hey! Las estrellitas cantavi qui falta bandas di noche io he visto sol. Las estrellitas cantavi qui falta bandas di noche io he visto sol. Las estrellitas come venido. Allez! Hey! Ja, tak til Møllen fra Haderslev. Og Møllen, det er et egnsteater i Sønderjyllands Amt, som både turnerer på skoler og institutioner. Og vi spiller for øvrigt også i, skal jeg lige se her, det er i den gamle Slotsvandmølle i Haderslev. Og det er noget med. Ja, og det var så tegnet til, at vi skal i gang med at kåre det mest kvarede barn her på Fanø. Og vi har 4 unger siddende heroppe på kanten. Og Jakob, vil du være sød at fortælle om dengang du dummede dig? Det var en gang, jeg var på tur med spejder, så kom jeg havde glædet mig så meget til at komme derop. Så den første dag, da vi var kommet, og vi havde været op i sådan en butik, så var vi så lige kommet ud, så kom jeg op og slås med en, der hed Søren. Og jeg havde dummet mig så meget, og så spændte han selvfølgelig ben på mig, og så faldt jeg ned om nogle brænde, og så blev jeg bomset her og der. Var I sådan kommet op og slås lidt? Ja. Det er også fjollet at rende og slås, men heldigvis så er alle de der brændenællemærker, de er røget af igen. Men Jakob, du skal have lov at lave et ordentligt bot. Jeg skal lige score botshornet herover. Det kommer nu. Du kan selv bestemme 1 eller 2 bot. Hvad synes du? Det bliver et enkelt bot. Jeg kravler herover på fløjen til Kimi. Og Kimi, du har også dummet dig. Ja, gevaldigt. Det var efter arbejde, så gik vi over på havnen, eller jeg gjorde. Så stod Jakob, som var med til at lave teater derovre. Han stod og fiskede. Så spurgte jeg, hvor meget han ville give, for at jeg skulle op i havnen. Jo, han ville give 10 kroner. Og så jeg var dum nok til, og så hoppede jeg i havnen. Og det var sjask bort. Og så skulle jeg bagefter vente en time med bussen. Og så buschaufføren havde en meget dårlig dag. Og min kammerater stod der så overlegnet, så gik jeg ind og tørrede mine hænder i hans skjort. Og så blev jeg smidt af bussen. Og han var stadigvæk sur på mig næste dag, jeg kom med bussen. Du tørte fingrene af i ham? Ja, jeg tørte fingrene af i ham. Men så da du skulle med en time senere, der var han kølet en lille smule ned? Han var kølet ned, så han sagde bare, at jeg skulle tie stille og sætte mig ned på bagsædet. Men jeg mener altså også det med at tørre fingrene af i... Hvad siger du, Christian? Tørre fingre af i buschaufføren, er det smart? Nej, det vil jeg ikke lige frem sige, det er. Men Kimi, han kommer jo også fra Sønder H, ikke? Det måske er det derfor. Kimi. Jeg synes bare lige, du skulle holde din mund, ikke? Jeg er måske lidt fræk over for Christian også. Kimi, du må selv bestemme 1 eller 2 bot. Et lille forkølet bot. Det bliver man også af at hoppe i havnen. Jeg kravler herover på fløjen. Der sidder Morten. Og jeg tror, jeg gemmer mig herned, så du kan se, Morten. Du har også dummet dig. Ja, det har jeg. Jeg er ude på et badeland sammen med Jakob, der også var med over i teateret. Den samme Jakob, vi snakker om. Det er en værre brandmajor, ham Jakob. Ja. Så da vi havde klædt om, så var han hurtigt færdig end mig. Så var han løbet ud. Så jeg sådan, da jeg var løbet ud af døren, så jeg sådan, hårdtørrer. Så stod jeg og legede lidt med dem. Så var jeg lige gået forbi den dør, jeg skulle være ud af. Det havde jeg så ikke opdaget. Så løb jeg så ud, for at jeg skulle ud til Jakob. Så løb jeg så alt, hvad jeg kunne. Så løb jeg lige ind i pigeomklædningen. Og så stod der en pige. Så spurgte jeg så, om det må I meget undskylde, at jeg løb herind. Jamen, det gjorde ikke noget. Så. Nå, det gjorde ikke noget? Nej. Synes du så ikke, at Morten er et botthum, fordi han løb ud igen, Christian? Jo, det vil jeg nok sige. Christian ville være blevet dernede. Nej, Morten, ved du, eller derinde. Morten,
Jeg kan se, du har leget med hårdtørren også i dag. Ja, det har jeg. Pjat, du får selv lov at bestemme, hvor mange bot der skal være. Morten han er modig, han mener selv, at han er et lidt større bothorn end de 2 andre. Så mangler vi rosinen i pølseenden. Christian, en anden Christian. Hvad skete der med dig? Ja, jeg har lige sparet penge sammen til det spil, jeg havde ønsket mig allermest i flere uger. Så var jeg gået ned i Brugsen for at finde det, og så var jeg kommet derhen, og så har jeg taget et spil. Så... Ja, nu tager jeg mikrofonen, fordi jeg hører, at... Ja, den siger, at du rent faktisk har lavet noget film om det her. Er det rigtigt? Ja, det passer. Ja, den er en lille smule grov, for den siger, at så gider den altså ikke høre på dig lige nu, Christian. For så er det meget hellere set en film. Det er sådan en rigtig fjernsynsplat, vi har her. Og vi er klar til at se Christians kvejehistorie. De mangler vel ikke at spille på den? Nej. Ja, Christian, du skulle absolut have det spil, der lå allerinderst, hva'? Ja, selvfølgelig. Og du får ligesom de andre lov til at lave en rigtig videobot. Du må selv bestemme. Selvironien fejler ikke noget. Christian er et stort bothorn, og Christian Lorentzen, jeg ved ikke, om han er et bothorn, men i hvert fald så står han med 4 bothorns rosetter. I kan gå rundt og blære hernede på Fanø af, at I er øens eller byens bothorn. Christian, du må gerne overrække den første til Kimi. Værsgo, Kimi. Du skal vide, at det er en ære bothornsrosetten at bære. Der står rigtig flot byens bothorn på. Der er noget, man får til dyrskue. Christian til Christian. Og så til Morten til sidst. Jakob fik også en. Glimrende indsats. Glimrende indsats. Og jeg synes, at vi alle sammen skal give dem en hånd og en masse bot. Og så skal vi til, nu lægger jeg lige bothornet sammen med de andre bothorn, så går vi over. Christian, du skal med her, fordi nu skal vi have snakboks, mens vi går herover. Det var sådan et fly, det var styrtet ned, og der var en abe. Det eneste, der overlevede, det var aben. Så havde de så fået aben til at lave tegnesprog. Så spurgte de, hvad lavede styredessen? Hvad lavede piloten? Hvad lavede du selv? Det var en mand, han kommer ind i en skotøjsforretning. Så siger han, jeg vil gerne have nogle snørbånd. Jeg vil gerne have nogle snørbånd, ekspedienten. Hvorfor siger du det 2 gange? Fordi det er til min ekosko. Skør, skør, skør med klatten. Elefanten sagde til ægget, vil du klø mig lidt i skægget? Elefanten sagde til ægget, vil du klø mig lidt i skægget? Stop!
postmanden på bukken. Har du nogle kuponer med til os, Post? Voksne må jo ikke sige noget her, men jeg kan sige, at Posten han siger, ja, det gør han. Det er et børneprogram, det her. Og jeg går over på den anden side, og ud kommer der en stor sæk med løsninger fra sidste uges konkurrence. Tak for hjælpen. Det ser flot ud. Og Christian, så må vi hellere fortælle lidt om, hvad der skal ske her. Fordi det er sådan, at vi satte en konkurrence i gang sidste uge på Enø, og der er kommet en masse breve ind med 3 rigtige svar. Og I ved jo godt, konkurrencen her, det vigtigste er, at man går på posthuset og henter sit skattekort. Og gå på posthuset og tage sit skattekort, og det er ikke spor besværligt. Vi kan nemlig se her, hvordan man gør. Og ind til skranken og spørge postdamen eller postmanden om, hvordan man får et skattekort. Det er helt gratis, og Christian han har fået et nu her. Han har også været nede og hentet et, der var midlertidigt udsolgt, og det ser sådan ud. Et flot skattekort. Og der var jo 3 spørgsmål, man skulle svare på her i sidste udsendelse. Og vi kan lige så godt prøve til det, Christian. Jeg snupper skattekortet, og samler du en kupon op, eller 5 kuponer, fordi vi har trækket lod om 5 gevinster her. Christian, du må gerne finde 5 af dem. Okay, det gør jeg. Vi trækker i dag lod om 5 af dem her splinter nye Danmarks Radio transistorradioer. De spiller hammer godt, kan jeg godt sige. Det er foreløbig den eneste, der er her nu, men de andre kommer hjem i løbet af en uges tid, og så bliver de sendt til jer, tror jeg. Christian, du står vel ikke og tager alle dine kammerater, ser jeg? Jeg har ingen kammerater på Enø, så det. Har du ingen kammerater på Enø? Nej, det kniver også med kammerater fra Nordby, gør det ikke? Og jeg lukker den første op her. Og i mellemtiden, Christian, så kan du lukke de næste 4 op, måske. Det går jeg i gang med. Kigger på den lille talon her, der er sendt til Skør med Klatten på Fanø. Næste gang skal den sendes til Sletten. Det står på kuponen. Og de 3 svar, det er Dybbøl Mølle, Hammer og Knuthenborg Løvepark. Og jeg skal lige vise på skattekortet, hvor det lå. Man skal finde nogle områder. Først så er det først så er det Dybbøl Mølle. Det er den, der er afsat hernede. Jeg har kun 2 arme, så derfor er jeg nødt til at stå så mærkeligt. Og det næste, det var Hammeren. Det var det, som den der middelalderborg, som har navn efter et værktøj heroppe på Bornholm. Og det sidste, det var det Knuthenborg Safari Park, og I kan se, der er løver og zebraer hernede. Og den første rigtige svar, der er 3 rigtige svar her, og man skal faktisk kun have 2 for at kunne vinde transistorradio. Men Thomas Skovgaard Nielsen, Rigsvinge 15 i Birkene, han har vundet en radio, fordi han har alle 3 rigtige. Jeg putter den i lommen, så vi husker det. Og vi tager den næste. Du må gerne tage kuponerne op, Christian. Og Dybbøl Mølle, Hammershus og Knuthenborg, det er René Gerdes, Søndergade 66, Viby, Sjælland. Tak for det, og han er 8 år. Det er flot svaret. Der er en, der har svaret på 3 spørgsmål også. Eller 2 faktisk kun, men det er jo nok. Camilla Havstrup, 11 år, var ikke med på den rigtige skattejagt om tirsdagen, kan jeg se. Men hun bor Lindevangsvej 14A i Rigskov. Tillykke til det, Camilla, og der kommer en radio til dig. Den 4. Lykkens Pamjulefis, Dybbøl Mølle, Hammer, Knuthenborg Safari, det er René Holt Nielsen, en René Mer. Han er 7 år og bor Bredgade 88, Feldborg i, jeg tror der står Haderup. Men i hvert fald så finder vi ud af det, det er 7540. Tillykke til dig, René. Nå, Christian. Led i den her. Hvad er den, siger du? En led i den. Værsgo. Tak skal du have. 2 rigtige svar. Jakob V. Jensen, 9 år, Valdemarsvej, nummer 23 i Randers. Og tillykke til Jakob også. Skal vi give dem en hånd, fordi de var så dygtige? Og de der 5 talonger, jeg har, eller kuponer, jeg har i lommen, de ryger selvfølgelig med i sækken igen, fordi i det aller sidste program trækker vi lod om et rigtig lækkert VHS-kamera. Christian, det er dig. Tag det bare. Det står derinde. Ja, okay. Skal jeg jo lave lidt. Og det gør vi op i Nykøbing Sjælland i det sidste program. Der ryger samtlige breve med i den der. Så, ja, det skal vi. Ja, selvfølgelig. Ja, vi husker det nu. Koden. Der er en kode her. Fordi nu skal vi nemlig fortælle, at Christian han er en lille frø her. Nej, det er han ikke. Fordi man kan sagtens stå med i konkurrence. Der er 5 konkurrenceuger nu, og selvfølgelig er det vigtigst at gå ind på posthuset og hente sit skattekort. Og når man har gjort det, så kan man svare på spørgsmål 4 på skattekortet, og jeg repeterer lige. Det står her. Spørgsmål 4. Klokken er mange, du er taget til fange.
hvad hedder øen? Og det kan man kun svare på, når man får den hemmelige kode. Den hemmelige kode er ikke Lorentzen, men Grøn Frø. Så kan I svare på spørgsmål 4. Spørgsmål 5 kan I først svare på, når I får den næste hemmelige kode. Og den får I ikke nu, men på mandag i det, der hedder Børneradio Sommerferie på P3 kl. 15.05. Og Christian, ved du, hvilken frekvens man sender P3 på i Skanderborg for eksempel? Jamen det kan godt være, at der ikke er, altså hvis man er på ferie og sådan noget. Men så har man jo sit gode skattekort her, og der står rundt omkring, for eksempel heroppe nordpå, der står, hvilket megahertz man skal stille ind på, 99,2. Så der er ikke nogen undskyldning for ikke at høre børneradio på mandag. Og den bedste grund er selvfølgelig et godt program, men det er også, at man får den næste hemmelige kode til spørgsmål 5. Så er der også mulighed for at få en kæmpe oplevelse i forbindelse med, at man får kode til spørgsmål 6. Fordi hver tirsdag, der bliver der 12 forskellige steder i landet arrangeret en rigtig skattejagt. Det kan være på et museum eller på en attraktion. Og der kan man, hvis man har sit klatkodekort, der hører med skattekortet, komme gratis ind sammen med sin far og sin mor og få en rigtig en på opleveren. Og selvfølgelig kode til spørgsmål 6. Og det er rundt omkring i landet 12 forskellige steder på tirsdag. Ja, okay, jeg tager de 12 byer, der er, fordi det står både på tekst-tv, og jeg har en lille seddel på det her. På tekst-tv side 610 står det, men ellers så er det oppe i det nordjyske i Hurup Thy. Og lidt længere nede i bunden af Mariager Fjord, der er det Hobro, man skal møde op klokken 10 på tirsdag for at være med i en rigtig lækker skattejagt. Om 14 dage, der sender vi fra Lemvig, og der er der rent faktisk skattejagt på tirsdag klokken 10. Og på fredag sender vi fra Ry ved Silkeborg, der er også skattejagt på tirsdag, altså klokken 10. Og i Egebjerg ved Horsens er der skattejagt. På Nordfyn, Bogense, Sønderborg nede på Als, Kalundborg på Vestjylland og i København. Og nede ved Køge, der er der skattejagt ved Valø, eller på Valø, eller i Valø, hvad det nu hedder. Og så er det Gavnø ved Næstved. Gavnø Slot er det endda. Og på Bornholm, der er det i Rønne. Og det er selvfølgelig svært at huske alt det her sådan lige uden videre, og også alle reglerne. Reglerne står bag på skattekortet, og alle de steder, hvor der er skattejagter på tirsdag, det står på tekst-tv, side 610. Så det er bare at trykke på 610, så står det hele forklaret meget udførligt. Ja. Ja, post. Du må gerne få postsækken nu. Klatten, den bestemmer altså det hele. Den er helt tosset. Den blander sig i alt lige i øjeblikket. Det er fordi, vi er travlt. Der kommer snart tennis. Jeg ved ikke, hvem det er, der skal spille. Men der er kun tilbage at sige, mens posten han lukker døren, at postsækken, den gemmer vi selvfølgelig til det aller sidste program, fordi der trækker vi lod til om det der VHS. Og så skal jeg bare sige tak til dig, Christian. Pænt goddag. Nej, pænt farvel. Tak for hjælpen, Christian. Skal du så ud og holde sommerferie nu? Nej, det skal jeg godt nok ikke. Jeg skal arbejde i minigolf her på Fanø. Tjene lidt penge. Så du tror ikke, det falder i hullerne derude? Ja, det skal jeg nok. Er det derfor, du har 18 huller i sokkerne? Ha, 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 ha. Den har jeg virkelig øvet mig på. Tak for det, Christian. Vi går og tager en sodavand lige om lidt. Ja. Og med folkedanser og det hele i baggrunden, så er der kun tilbage at sige, at vi er slut her på Fanø. Vi ses på næste fredag. En stor FPF-lejr ved Silkeborg. Det er klokken 16.45 igen. Og indtil vi ses igen, klatten og os, så pas rigtig godt på jer selv. Hvad det siger? Hva? David.